Nogle gange i mit liv har jeg været i situationer, hvor alle siger det samme, råber det samme. Og jeg har altid tænkt, hvis alle siger det samme, så er der formentlig tale om noget forkert. Så er der noget galt. Hvis ikke der er en eneste stemme, der rejser sig imod menneskehavet, så er der et eller andet galt, ikke? Så er de blevet bildt et eller andet ind. De har fået en fortælling stoppet ned i halsen, som de tror på og ikke har verificeret. Når vi taler arbejdsmarkedet i Danmark og den danske model, så siger både arbejdsgivere og arbejdstagere og alle politikere, at det er så fantastisk en model, og EU skal slet ikke blande sig. Det kan jeg lige komme tilbage til. Prøv en gang at overveje, hvad det egentlig er, der sker. Lobbyister, som både fagforeninger og arbejdsgiverforeninger og Dansk Industri og Fødevare og alle mulige andre er, de er bare lobbyister, der prøver at fremme netop deres medlemmers interesser på bekostning af andres. Når de alle sammen siger det samme, og alle sammen vil bevare den model, vi har, må så ikke der i virkeligheden er et eller andet galt med modellen? Jo, det er der formentlig. EU er i gang med at undersøge det, simpelthen fordi der er tale om en karteldannelse. Meget provokerende kunne man sammenligne det med, at Loyal to Familia, LTF og Banditers og HA bliver enige om at have et godt samarbejde og bliver enige om nogle spilleregler, som i øvrigt aldrig bliver ophævet til lov, men som politikere og andre bliver enige om, at de regler, der skal gælde på deres marked. Det er selvfølgelig sat på spidsen, men når vi har haft karteldannelser inden for f.eks. stikkontakter og elektriske artikler og andre ting, så er det jo nogenlunde det samme. Her er det en flok mennesker, der uden tvivl med alle gode hensigter og alle gode intentioner, efterhånden har opbygget en forståelse af, at deres system er det bedste og det eneste, og at det er til gavn for alle borgerne. Og den hopper vi på. Mange af os i hvert fald, indtil man begynder at tænke over, hør, hvem er det egentlig, der har interesse i det her? Hvem er det egentlig, der har rigtig stor fornøjelse af lockouts og strejker og alle de der ting? Se, i Norge har man et lignende system, men der er der lige den lille forskel, at når parterne er blevet enige, så bliver det ophævet til lov. Det bliver det aldrig herhjemme. Det gjorde det jo heller ikke, når kartellerne blev enige om, at stikkontakterne skulle koste alt for meget. Jeg synes, det er en tanke værd, at EU iskoldt på baggrund af, om der er fri konkurrence, om borgernes behov reelt bliver tilgodeset, begynder at kigge på denne karteldannelse, som den danske model faktisk repræsenterer. Det er derfor ikke overraskende, at højre og venstre og mærkelige politikere, der i øvrigt nogle gange sidder og er i Bruxelles for et EU-modstanderparti, og får fede penge for det. Og alle interessenterne, alle dem, der tjener fede penge på at sidde i arbejdsgiverforeningerne og i lobbyistorganisationerne generelt, de alle sammen siger, uha, EU må ikke pille ved den danske model. Når konkurrencemyndigheder ikke må kigge på en model, når alle parter siger, nej, der er ikke nogen, der skal stille spørgsmålstegn ved den danske model, uha da da, så er der formentlig noget galt. Det var bare det, jeg ville sige. Hej.